Hvor er jeg hjemme? Hej, mor. Velkommen hjem, Sønne. Det er dejligt at være hjemme. Vi ser dig næsten aldrig mere. Du får alt din tid op på idrætshøjskolen. Jamen mor, det er fordi vi laver så sindssygt mange fede ting deroppe. Kom, skal vi ikke lige sætte os ned, så skal jeg fortælle dig om alt, hvad det er, vi laver. Nu skal du høre, mor. Vi surfer, vi klatrer, og vi kajakker. Vi har en svømmehal, hvor vi kan svømme i. Og vi kan, altså skolen ligger lige ned til vandet, så vi kan bare lige gå ned og tage en dukkert, hvis det er det, vi vil. Og vi spiller volleyball, vi spiller rullehockey, vi spiller fodbold, vi spiller håndbold. Vi dyrker triathlon, vi kan uddanne os til fitnessinstruktører, vi kan uddanne os til sportsmassører. Vi har alle muligheder her. Jamen, jeg kan vise dig her for eksempel nogle af de ting, som vi laver. Nu skal jeg prøve at vise dig her. Her er vi blandt andet ude af mountainbike på nogle af de tracks, vi har rundt om skolen. Og mor, skolens flotte natur, den vil du simpelthen elske. Det er sindssygt smukt. Skolen ligger jo lige ned til vandet. Og nu vil jeg vise dig lidt fra, da vi var i Miami med surfholdet. Der var vi nemlig ude og surfe i en kabelpark. Vi har også en håndboldlinje, som blandt andet er ude at spille kampe en gang imellem. Now
håndboldholdet, Malle? Det er nice. Den her, der skal også ren. Vi ellers laver sådan nogle hvide pletter på gulvet. Og det går jo ikke, fordi det er jo oliegulv. Og det er ikke ligesom de andre gulv på de andre skoler. Eller på den her skole. Så den skal jo res. Den skal være sådan der. Gå fra det der til det der. Det er det, jeg laver i håndbold. Det er fedt. Det er nice. Og grunden til, at jeg næsten aldrig er hjemme i weekenderne, mor, det er fordi, at der sker simpelthen så meget. Her er vi blandt andet ude og lave crossfit, bare sådan tilfældig lørdag. Må jeg lige få en kommentar? Ja. Det er godt, det er godt. Der er en, der kan rejse sig sammen. Vi har lavet crossfit med Christine og Svoger. Han kom lige her en lørdag morgen, og jeg tog også igennem et CrossFit-program. Det var med hårdt. Skide fedt. Det var med hårdt. Derudover spiller vi også rullehockey en gang imellem i en af skolens haller. Det er vildt sjovt. I'm not sure, do anybody make real anymore? Bow in the presence of greatness, cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness, that I would even show up to this place. So go ahead, go nuts, go ape, especially in my pastel on my page. Act like you can't tell who made this new gospel, homie, take 6 and take this. Haters, that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much longer. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I need you right now. I need you right now. I don't know if you get them. Så har vi også et træningscenter på skolen, som vi kalder for Explosive. Der træner vi rimelig meget. Vi har jo mulighed for her på skolen at blive fitnessinstruktør. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Så har vi også et spring- og rytmehold, og her har vi også lige vist dig lidt, mor. This little girlie, her hair was kinda curly. Went to her house and bust her out. I had to leave real early. These girls are really sleazy. All they just say is please me, or spend some time and rock around. I said it's not that easy. It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time it's tricky. How is it, Dave? It's tricky, tricky, tricky. It's tricky to rock around, rock around. That's right, on time it's tricky. Rhyme, they really hawk, but we just walk because we have no time. And in the city, it's a pity, cause we just can't hide. Og her er lidt fra en volleyballtræning. It's tricky to rock around, that's right, on time it's tricky. Tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around, that's right, on time it's tricky. Der er også nogle elever, som lige har startet et flagfodboldhold op. Ja! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well, it's midnight, them rival wound up too tight. Lad os se det hoftesving der, Jeppe. Jeppe. Sådan. Er du glad nu? Jeg er glad. Makes me bad shit crazy.
We got no fear, no doubt, all in balls out. We're going all day to keep going every night, taking anything we want, drink everything inside. We're going till the world stops turning while we. Her forleden havde vi besøg af en rytmisk højskole. Og hver mandag morgen har vi fællesdans. Vi har også forskellige debatfag, og vi har et, der hedder Fremtidens Idrætsleder, som var på studietur i Aalborg her for et par uger siden. Og der, hvor jeg er ansat, det er i den magistrat, der har med hele det her omdannelse af den her by at gøre, og det har været pisse spændende. Det kan jeg godt sige. I Aalborg så vi også tilfældigvis en rytmisk efterskole optræde tæt på der, hvor vi var, med sådan et grøntsagstema. Det var virkelig specielt. Det skal jeg også lige se noget af. Derudover lavede vi også nogle teambuildingsøvelser for nogle andre højskoleelever, vi var sammen med deroppe. Og lidt motion skulle vi også have deroppe, så vi var ude og lave lidt karate blandt andet. Nå mor, det var lige hvad jeg havde på min telefon, men altså kom op og besøg mig, for vi laver så sindssygt mange ting.